Vi går så til den åbne del af operationen nu. Tit har patienten meget tynd hud, dårlige arforandringer på selve forsiden af brokke. Det hænger lidt sammen med, at blodforsyningen bliver dårlig til den hud, fordi det bliver så strakt i løbet af dagen, når patienten er opbestående og brokke kommer frem. Vi åbner midt i de her ar. Og så skal man passe på, hvis tarmene ligger fastløjet til midtlinjen. De kan ligge lige inde bagved. Man skal passe meget på, at man ikke får en læsion af tarmen. Det kan stoppe hele operationen, fordi får man forurening undervejs, så er det ikke muligt for os at sætte kunststofnet ind. Vi frilægger hele brokket, altså fra kant til kant af det, der hedder brokringen længere inde. Det hvide her, det er indersiden af broksækken, som vi skal pille ud. Den næste del af operationen, og det kan tage lidt tid, det er, at vi skal opsøge rectusmusklerne. Så der efterstår en større dissektion for at gå ud og finde rectusmusklerne. Når man har fundet dem på den ene side, så sørger man for at komme ind på bagsiden af rectusmusklerne. Der er sådan en fint bindevævsrum, som er nemt at frilægge, og det er der nettet skal sidde sidenhen. Vi kommer ikke ud i det hulrum, vi har lavet ved det forudgående indgreb. Det ligger længere ude i flanken hos patienten. Så kan I se det, som Margaret demonstrerer her. Det er rectusmusklen, som danner den ene side af brokket. Og prøv at demonstrere, Margaret, hvordan du kan trække den ind mod dig selv. Efter vi har delt herude lateralt, så er det vores indtryk, at den er meget mere mobil, end inden vi startede operationen. Så vi frilægger hele bagsiden af rectusmusklen på hver side. Hele rectusmusklen ses her. Bagsiden blottet. Men vi skal et godt stykke op, så vi kommer ovenfor kranielt for herniedefekten. Meshen skal dække et større parti, end herniet umiddelbart inddrager, fordi den skrumper. Nu sikrer vi os, at vi har frilægning hele vejen rundt, sådan at der er plads til at kunne lægge nettet ind. Nu er der to lag, der skal lukkes i bugvæggen, og nu får vi ligesom fortjenesten af det der indgreb, vi lavede i starten, fordi den efterfølgende del af operationen her vil ikke være mulig uden det forudgående. Ved den her del af operationen skal vi lukke det bagerste blad, det blad, der er bag meshen, så meshen ikke kommer i kontakt med tarmen. Det bliver lukket i et lag med sådan en meget langsomt nedbrydelig sutur. Man må ikke bruge hurtigt nedbrydelige suturer tråde her. Det er vigtigt, at bugvæggen får sin kraft inden og styrke, inden tråden desintegreres, altså går i opløsning. Efter vi har fået lukket bagerblad, det er tit lidt mere stramt end det forreste blad, så er vi nu klar til at sætte en polypropylen-mesje ind, som vi klipper til, så den passer. Der har vi målt forinden, hvor stor den skal være. Tit er den mere end 30 cm lang. Den behøver man ikke at fastgøre særlig grundigt. Der skal bare sættes et par tråde ude i siderne af den, fordi den kommer til at ligge i et rum, der bliver presset fuldstændig sammen, som sikrer, at dens placering bliver rigtig god, når vi er færdige med operationen. Og når vi har sikret os, at den er velsiddende, så kommer vi til det næste lag, der skal lukkes, og det svarer faktisk til det, der hed linea alba hos patienten, inden brokket kom til verden. Der gendanner vi det her seneblad nærmest i midtlinjen, som er meget stærkt, i det vi samtidig samler rectusmusklerne. Så det sker foran meshen, som vi har sat i. Den bliver ligesom begravet bag det lag nu. Og det bliver også sutureret, altså syet sammen med en langsomt nedbrydelig tråd. Det er meget vigtigt, tror vi, at den her meshe er begravet væk fra huden og fra underhuden af infektionsårsager. Sker der en lille brist i hudniveau, så vil det ikke være sådan, at der er kommunikation ind til meshen, som ligger bag muskulaturen. Her ser vi så, at inden vi lukker patienten, er der jo nu et stort overskud af hud, og det vil være enormt utilfredsstillende for patienten, hvis vi bare syede det sammen, som det var her, for det vil være et kæmpe overskud og vil være meget løst hængende, så det fjerner vi skarpt. Derved er vi i stand til at tilpasse et ar, der er meget mere tilfredsstillende for patienten, så patienten mister alt ar ved operationen og overskydende hud. Vi nærmer os nu afslutningen af operationen. Vi lægger typisk 1-2 sugedræn. Der kan blive en ganske kraftig produktion. Der forestår nu et større forskningsprojekt hos de her patienter,
Det er vores indtryk, at det går dem godt, når vi har set dem i ambulatoriet, men nu vil vi grundigt prøve at undersøge dem før operationen, både med muskeltest og nogle prøver fra musklerne og livskvalitet, og det vil vi gentage et år efter alle de her undersøgelser for at se, om vi også kan måle, at det går patienterne væsentligt bedre.